Minna! Gunnar dog, sikkert du ryger. Jeg troede, du var holdt op. Nej, det er bare kullene, Minna. De er klar. Du kan godt komme med bøfferne. Bøfferne? Jamen, vi skal da have fisk, søde Gunnar. Fisk? Vi skal da grille. Jo, Gunnar, det skal vi da, men vi skal grille fisk, og det er der ingen ben i. Så skal der være en eller anden grillkulmule. Nej, lille Gunnar. Det er ørredfiléer. Bare sådan 8-10 minutter på grillen. Det er rigtig sommerfisk. Sommerfisk. Det vil garanteret regne med hele sommeren. Og det hele tog kun 15 minutter. Ørredfilet med nye kartofler og grøntsager. Og vupti, lige en af de små gule lager. Værsgo, Gunnar. Det er ikke så ringe endda. Gunnar.